virkelig, virkelig gerne bygge et hus i Syditalien sammen med Pilou. Ja. Og sidde ned og drikke vin på et eller andet tidspunkt. Og ikke have så travlt med børn og arbejde og alt muligt. Ja. Men faktisk sætte os ned og kigge på kunstbøger. Ja. Og prøve at forstå alt det der er sket i kulisserne i din familie. Og alle de mennesker, der har været forbi og hele den der kunstverden. Jeg synes, det er sindssygt spændende. Og vi har simpelthen ikke tid til at snakke om andet end os selv og vores arbejde, når vi ses. Nej. Så hvis nu vi kunne gå og bygge sådan et hus, eller sætte noget i stand, og så og ende med at have et par år til at sidde der. Ja. Det ville jeg synes, vi ville være en drøm. Det er fuldstændig det samme. Fuldstændig. Der er ikke noget... Det er også det, jeg gerne vil. Kom i gang. Det er da også bare et spørgsmål om tid. Skal jeg ikke sidde og være en flab derovre?